Hej Tons, how are you? Hej og alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag der bliver det faktisk en lidt grinerende video, fordi vi får random streamers til at vælge min draft i dag. Hvis I godt kan lide sådan en draft-video, hvor jeg skal lave et eller andet, nogen der skal bestemme, eller en anden mulig challenge, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Hvis du er ny, så alle sammen husk lige at like og subscribe til min YouTube-kanal. Det vil jeg blive rigtig, rigtig, rigtig glad for. Lad os bare hoppe direkte ind til det og finde den første streamer, der skal vælge vores formation og første spiller. Okay, vi har fundet den første her. Hun hedder Little Bunny. Hun er den første her. Hun er rimelig... Jeg kender hende. Jeg har skrevet med hende et par gange. Hun er rimelig sød. Hun er rimelig... Hun spiller ikke så mange spil. Hun sidder og chatter alt muligt. Hey, can you pick a number... Nej, pick two numbers between... Der. Lad os lige se, hvad hun siger. We had rats. Two. Two. And four. Okay. Why? Hi Tons, how are you? Hi Tons, what is it? Can I say hi Tons, how are you? Hun sagde why. Men 2 og 4 har hun valgt. Så vi går ind her i FIFA. Så hun valgte nummer 2. Det er altså 3-5-2 vi skal spille med. Og hvem skal vi skal... 2 og 4? Nej. Der er Xavi og der er Best. Ja, yeah. Men 2 og 4, det blev altså Royce vi skal spille med i stedet for. No way, der er lige Best og fucking Xavi vi kunne have spillet med. Men 2 og 4 var den første hun sagde vi skulle have. Okay, lad os gå ind til god gamle Rasmus Nie. Noget bare ikke til dig. God gamle Nie, vælge 2 tal mellem 1 til 5. Så siger han, er det sikkert til YouTube? Lad os se hvad Nie siger. Vælg tal mellem 2 og 5 lige nu, 3 sådan set. Jeg håber, det er fucking godt. Og et tal. Han har valgt 3. Jeg ved ikke, om det er godt. Og et tal mere, så er det 5. 3 og 5. Okay. 5 vil ikke. 9, han vælger altså 3 og 5. Og nu må vi se, om det er godt. Okay, 3 og 5. Lad os tage en angriber her. Nummer 3, som 9, han siger. Okay, ja. Det kan vi faktisk godt bruge. Det er faktisk ret godt. Vi kunne faktisk godt kunne bruge Vardy, selvom han ikke går med chemistry, men det er fint. 3 og 5. Så tager vi en anden angriber her. 5. Tony. Ja, er han også fint? Jo, det skulle også et meget godt kort her. Godt det der kald af 9 der. Godt kald af 9 der, og det er et fuldt grønt link der. Godt 9. Det kan vi fandme godt lide at se. Godt valg der. 2 gode angriber. 2 grønne links også. Eller et grønt link, som er rigtig perfekt. Lad os bare se, om vi kan finde nogle små streamer, som det kan være, der sidder og spiller Fortnite eller FIFA eller andet. Lad os lige prøve at se. Kan du hjælpe mig vel med 2 tal mellem 1 og 5? 2 tal mellem 1 og 5, Tonse. For dig, altid. Ja, det skal være 1 og 4, så. Okay, Kendri, jeg håber satan ned med det nogle gode valg. Mellem, det er altså 1 og 4 her. Okay, jeg tænker, vi tager en venstre midt og en højre midt. 1 og 4. Damsinho. Okay, det er godt. God gamle Damsgaard, det kan vi lige. Danmark. Ja, fint, han er også hurtig. Wolf, han grøn, han linker ikke til Kreuz, skulle jeg til at sige. Åh, no, Tonse. Ja, Tonse, jeg siger nummer 4. Nummer 4, okay. Han er i to-tal. To-tal. 45. Nej. Nej, 3-5. 3-5, jeg sagde 4, og så tager jeg 2. Okay. Han sagde altså 4-2 har han sagt. Så siger han 45 efter. Okay, perfekt. Okay, men den har allerede pikket for mig imens. Hvad var det, han sagde? 4-2. Ej, vi skal have Shaw. 4 og nummer 2 her. Hvem vælger vi her? Nej. Bruno Fernandes er lige der, mand. Men han sagde altså 4 først, og så 2 efter. Det kan være, vi kan... finde dem sammen, når det er. Det var et godt valg der. Han hed Greenland. Han hed noget med Greenland. Lad os lige få en midtbanen her, vi kan komme i gang med her. CDM. Gabi, hun er meget sød. Ja, yeah, disgusting player. Hey Gabi, can you help? Hina, hun har spillet rigtig meget Fortnite i starten, faktisk, ved jeg. Tonse, hi. Can you help pick 2 numbers from 1 to 5? 2? Okay, 5 and 3. 5 and 3, okay. Thank you. 5 and 3. What are you... Now you leave hi, it Tonse. At the red. Se, hører I det? Hun siger, hej Tonse. De gør godt lige mig. De der piger der, de gør godt lige mig. Så hun siger 3 og 4. Nej, 3 og 4? Ja, det mener jeg. Jeg mener, hun sagde 3 og 4. Nu kan jeg ikke huske det. Men... Åh! Det er godt. Hun sagde i hvert fald 3. Kante. Lækkerheden himself. Det kan vi lide. Og nummer 4. Hvad vælger Gabi her? Hun vælger altså Adams. Hvilket øje er fint nok. Det er altså en solid midtbane, vi rammer der. Faktisk. Og så lad os lige prøve at se, om vi kan gøre noget der. Bum. Så får der faktisk lidt mere kemi der. Det er faktisk rigtig lækkert her. Lad os se her i CBM. Vi mangler stadigvæk at spørge 2 streamers mere. Så kan vi nemlig, så laver jeg reserve for ligesom at se, om jeg kan redde et eller andet. Fordi det kunne være rimelig fedt at ligesom at kunne vinde. Vi kan tage ham med, han spiller Call of Duty. Hey mate. Han siger, hvad så Tonse? Kom så. 3 og 4. 3 og 4, okay. Så han hed Myrten. 3 og 4 vælger han. Okay, lad os se her.
Den er ikke god. Evans og 4 her. Kom nu, please, giv mig noget godt. Nej, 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 nej. Vi tager simpelthen den. Der er seriøst Ferdinand. Der er noget, der linker. Åh, der er noget, der linker. Nej, han sagde 3 og 5. Eller sagde han 3 og 4? Sagde han 3 og 4? Ej, fuck, nu fuckede jeg selv op. Okay, fuck it. Det kan jo ske. Det kan jo ske, når vi ikke har en bli. Det kan jo ske, når man ikke har en bli. Okay, lad os gå videre her. Den sidste til 11 formationen skulle til til startelveren, så skal vi til at vælge nogle reserve, og så skal vi til at vælge en helt andet. Lad os se ham her. Ham her ser så ud. Sygt, han sidder og spiller fast mod fodbold i et gyserspil klokken 2 om. Halløjsa tonse. Hjælp med at vælge to tal mellem 1 og 5. Det kan jeg sagtens. Vi siger 2 og 4. 2 og 4. Okay. Teammate. 2 og 4 fra Rehadashi. Jeg ved ikke lige, hvordan man siger hans navn. 2 og 4. Okay, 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 okay. Lad os starte med mundvand. Please eat. 2 og 4. Mark Wiegmann. Han er ellers en rigtig god. Og så en 4 her. Please, en icon. Gomez. Det er ikke dårligt. Gomez her. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Så nu skal vi bare finde den nogen her. Så nu finder jeg lige nogen til her. Okay. Neymar. Ham er vi nødt til at tage. Neymar får vi fat i her. Hvem er der mere? Sterling. Ham vil vi gerne have fat i også. Men Damsgaard er der også. Men vi er nødt til lige at tænke på noget kemi her. Der er noget midtbane. Der er noget. Vi vil gerne have ham her, tænker jeg. Jeps. Midtbane. Kan vi få noget mere? Hvem tager vi her? Hvem tager vi her? Vi har Neymar, som vi kan skifte ud med. Ronaldinho! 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 Det er faktisk rimelig godt. Så får vi lidt bedre kemi. Jeps. Og vi er også. Ej, Messi er her også. Men vi er nødt til at tage ham her. Så får vi lidt bedre kemi til hele holdet. Faktisk, og det ville faktisk være rimelig super duper lækkert. Men altså, det ser sgu egentlig meget, meget, meget fint ud nu, tror jeg. Okay, fint. Lad os se, hvad vi kan gøre her. Vi kan i hvert fald putte ham der, bang. Hvor meget vil ham her få, hvis der er i stedet? Han vil også få 3, så vi sætter bare Sterling på der. Det her, det blev altså mit hold her i draft, som Twitch, random Twitch streamer har valgt for mig. Der skulle selvfølgelig lidt ændringer til, men det blev faktisk okay her til sidst. Ronaldinho og det her, de fik lige reddet mig til sidst, men tusind tak for dem. Lad os se, om jeg kan vinde den her draft her. Hvis jeg vinder den her draft her, så kan jeg love jer for, så giver jeg en giveaway. Hvis må vi se, om jeg vinder hele draften. Skal vi bare sige en kamp? Vi spiller en kamp og ser, om jeg kan vinde den draft. Og hvis jeg vinder den ene kamp i draft, så laver vi en giveaway på 5.000 FIFA points. Okay, vi er på vej ind i den første draftkamp der. Han har Pelé, han har Ronaldo, han har godt nok et rimelig sindssygt hold i forhold til mit her. Neymar i sit special green card, tror jeg det her det er. Og Neymar, han er altid så god, så jeg kan bare skyde ham ud fra, og Neymar sætter den ind til 1-0. Hvor er han god? Altså, det er det, jeg siger. Jeg har Neymar på mit RTG-hold, og han er bare, altså, different bread. 1-0 til Tonse efter 4 minutter allerede. Det lugter altså allerede af en lille, lille giveaway til jer fans derude på 5.000 FIFA points. Og man får altså bare pengene over MobilePay eller et eller andet. Så det behøver ikke engang at være FIFA points, I bruger det på. Det kan være, I køber nogle, altså, det er nogle penge til nogle nye sko, eller nogle penge til noget FIFA. Eller om det er nogle penge til noget tøj eller et eller andet. Ej, okay. Altså, hvorfor er det mit forsvar, det struggler så meget der? Okay, lad os lige fokusere her, fordi jeg vil faktisk gerne vinde, så I kan få lov til... Så der er en lille giveaway til jer. Neymar. Får jeg lov til det igen? Nej, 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 nej. Direkte ned igen. To angreb. Der har været 3 angreb i alt. Mine 2 angreb. Jeg scorer. Hans 1 angreb. Han scorer. Okay, nu skal vi bare lade være med at fumle med bolden nede i bunden. Skal Neymar lige lave hat-trick her? Oh my lord. Altså, jeg skyder bare med Neymar, og han scorer bare. Altså, det er seriøst bare det nemmeste. Giv Neymar bolden, så ligger han den i mål. 5-5. 5-star weak foot, 5-star skill. Altså, han kan jo alt, Neymar jo. Det er seriøst lige meget, hvor han spiller på banen, og han skal nok lægge bolden ind uanset. Er der offside? Der er ikke offside. Raheem Sterling! 4-1 til Tonse. Og jeg kan allerede så sige, der er no way, jeg ikke vinder den her kamp her. Der er no way, jeg ikke vinder den her kamp. Han er totalt elendig. Okay, jeg tror, at jeg er rimelig garanteret et win her. Så den her måde, du deltager på, det er, altså for de her 5.000 FIFA points, det er altså, du nummer 1, du er subscribe til min YouTube-kanal, du liker den her video, og så skriver du ned i kommentarfeltet, hvor mange mål er der blevet scoret her i første halvleg. Sender du mig et billede af din kommentar i YouTube-videoen, og et billede af din kommentar her i YouTube-videoen, og på min Instagram, hvor du husker selvfølgelig at følge den, og så er du altså automatisk med. Så det er easy as that. 5-1. Så det altså betyder altså 6 mål i alt. Nummer 1. Like og subscribe. Skriv ned i kommentarfeltet, hvor mange mål er der blevet skrevet. Eller hvor mange mål er der blevet scoret her i første halvleg. 6 mål. Send mig et billede af din YouTube-kommentar til min Instagram.
husk at følge min Instagram selvfølgelig, og så er du automatisk med. Boom. Så nemt er det. Men jeg vandt altså gamet som lovet, og hvis jeg vandt gamet, så gav jeg altså 5.000 FIFA points ud i over MobilePay. Jeg ved ikke lige, hvor mange penge det er, men det finder jeg ud af, når det kommer til den tid. Tusind tak for at I ser med i den her video alle sammen. Husk altså at like og subscribe. Peace.